jord og alt muligt. Skal også lige have, hvad for noget det var. Har vi lavet saltbestemmelse i havvand. Ja. Og så gør man bare det, når man har gravet det op, så blander man bare det hele op med vand. Lige så stille sådan, og så kan man, når så det kommer. Mike, det er farligt, det også. Har din mor aldrig fortalt dig det? Varmt, vel? Så kan det godt bare. Og grunden til, at jeg gør det på den måde, det er, at så på et eller andet tidspunkt, så når det jo ild i det, og sætter sig på huden. Så har man meget svært ved at slukke det. Så skal det altså, selv hvis du sætter det ned under vand, så slukker det ikke, før fosforen er brændt af. What? Wow! Fuck, man. Fik det? Ja. Shit, man. Var det der planen? Fuck, det er nice uge. Mega, så skulle det være brændt. Jamen, Okay, jeg forstår godt, det ikke... Det var fandme sygt, det her. Fuck, man.